Så lad os kaste os ud i det. I dag vil jeg præsentere en gammel nyhed for jer og en lidt nyere nyhed. Derudover så vil jeg gerne gennemgå 2 store afregninger, der sker i juli, og tale lidt ind i ansættelse af sommerpersonale. Og til slut så vil jeg også gerne tale lidt om jeres sommerferie derude. Vi starter med en nyhed, som gengangerne derude nok allerede godt ved. E-arkivet bliver til dokumenter. Vi går fra det tidligere program, der åbnede i et nyt vindue, når man klikkede sig ind. Det her program havde et noget outdated udseende. Det lignede lidt noget fra 80'erne. Det var meget grønt. Så der er simpelthen taget en beslutning om, at nu rykker vi e-arkivet ind i Dataløn, så det også stemmer overens med det øvrige design. Derudover så sparer vi jer for en hel masse klik og har arbejdet på at gøre hele det her bilagssøgning noget mere overskueligt. Det kommer til at se sådan her ud, og jeg skifter lige til en live visning. Jeg prøver lige her. Fremover så vil I kunne finde dokumenter, hvor I plejer at finde e-arkivet under bilag. Og så vil I ellers blive mødt af det her billede. Dokumenter kommer til at bestå af en søgefunktion. Her kan I søge på for eksempel et bilags navn. I kan søge på et specifikt beløb, der fremgår i et bilag, der for eksempel, eller i et specifikt element af en lønkørsel. Og som I kan se, så når I klikker på et bilag, så kommer det til at fremgå ud til venstre, ligesom I kender det, når I skal se lønseddelsklæder. I kan gå ind og notere eller markere et bilag som behandlet eller ikke behandlet. I kan downloade det samme sted, og så kan I selvfølgelig også hurtigt klikke jer igennem dem. I kan også bruge jeres piletaster, hvis I synes, det går hurtigere. Derudover så kan I også inddele dokumenterne ud for type, altså om det skal være specifikt bogføringsbilag, I mangler, om det er bilag, der handler om selve medarbejderne, eller øvrige bilag, hvis det er for eksempel et overblik over jeres faktura. Derudover så kan I også inddele bilagene på en specifik medarbejder, og jeres fratrådte medarbejdere vil også fremgå på listen. I kan også søge på navn her. Sidst men ikke mindst, så kan I selvfølgelig også gå ind og tilpasse tidsperioden. Vi starter automatisk med bilag fra de sidste 30 dage, men I kan gå ind og tilpasse det, så det passer jer og jeres periode præcist. Og vi har også nogle forskellige forslag herude. Har I rigtig mange bilag gå igennem, så kan I ændre visningen til at blive lidt mere kompakt. På den måde så kan I, har de samme funktioner, man kan bare se flere bilag ad gang. Dokumenterne er også at finde i medarbejdernes stamoplysninger. Det kommer til at se sådan her ud. I vil få en ny fane heroppe, hvor I vil kunne se den specifikke medarbejders egne lønsedler, og også har mulighed for at uploade dokumenter, der gælder for denne her medarbejder. Vi har haft tester på indtil videre her i løbet af de sidste par måneder, og vi har fået rigtig god feedback. Så vi glæder os meget til at kunne præsentere det her for jer. Og hvis det er sådan, jeg skifter lige billedet her. Sådan der. Hvis det er, at I gerne vil have adgang til det allerede nu, så skal I endelig bare skrive til mig her i chatten i nederste højre hjørne. Eller I kan skrive til chatbotten Dixie. Der er blevet sat et filter op, som hun genkender, når I skriver, at I gerne vil teste vores nye dokumentløsning allerede nu. Derudover så har vi opdateret vores lønguide. Ude på forsiden, der finder I 2 forskellige vidensuniverser. Et, der handler om løn og personalejura, og så vejledninger og supportartikler til selve dataløn. Begge har fået en overhaling. Vi har været inde og læse
200, tror jeg, artikler igennem, fået strammet dem op, og igen fået gjort søgefunktionen noget mere overskuelig. Klikker I på vejledninger og support, vil I blive mødt af dette billede. Vi har selvfølgelig det samme søgefelt, som vi plejer at gøre, men vi har inddelt søgefelterne inden for kategorier. Så hvis I f.eks. klikker, jeg skal indberette løn, så vil I blive mødt af underkategorier, så I kan finde lige præcis den artikel, som I skal bruge hjælp til. Der er mange, der er glade for den her lønguide, altså det her supportcenter. Jeg går selv ind og tjekker det hver eneste dag. Men der er ikke lige så mange, som der kender vores personaleguide. For ligesom vi har lønguiden, som I kan se oppe i øverste højre venstre, i øverste venstre hjørne, der har vi også en personaleguide, som der dykker ind i mere juridiske aspekter. Alt det her, det er ikke noget, som I bare skal have på ryggraden, men der er bare rigtig god basisviden for jer som arbejdsgiver, som jer for lønansvarlige, hvad angår, hvordan er det nu, når en medarbejder går på barsel? Hvad skal jeg være ekstra opmærksom på ved en opsigelse? Også herinde finder I rigtig mange gode artikler, behageligt sprog. Jeg synes selv mig, som der jo absolut heller ikke er jurist, er rigtig glad for at kunne kigge ind i det en gang imellem. Og ligesom I kan supplere videnscenteret her med vores hotline i Customer Success, så har personaleguiden også en juridisk hotline, hvis der er noget, jeg får brug for at få uddybet. Og så skal vi ind og kigge på, hvad der sker ude hos jer i de her dage. Vi har afregning af ATP og samlet betaling lige om hjørnet her 1. juli. Der bliver afregnet for januar til marts, så I vil derfor, hvad ATP angår, løbende kunne følge med i, hvor meget der så skal afregnes her 1. juli. På det bilag, der hedder bogføringsbilag justeringer, der vil I under afsnittet fremtidige afregninger kunne følge med i, hvor meget der I skal sætte til siden til denne her afregning. Det endelige afregningsbilag med det endelige beløb, det danner vi dagen før, den 30. juni. Og samtidig, der går vi også ind og danner et bilag på samlet betaling. ATP kender de fleste. Samlet betaling gør ikke helt lige så meget væsen ud af sig selv. Samlet betaling er en række forskellige bidrag, for eksempel til administration af feriekonto. Det er, man indbetaler til tilskud til virksomheder, som der tager elever og lærlinge ind. Der er forskellige bidragsmodtagere, og det er alle danske virksomheder, der skal indbetale det her lovpligtige bidrag. Det er også ATP-huset, der sørger for at administrere det, så det er også derfor, det bliver sendt afsted samtidig med ATP. Det samlede bidrag, det beregnes ud fra ATP-bidraget, og vi kan derfor allerede danne afregningsbilaget i midten af juni, så det kan I allerede se inde i e-arkiv, og lige om lidt under dokumenter. ATP bliver afregnet fuldstændig automatisk. Det er en del af medarbejdernes stamoplysninger og fremgår på alle lønsedler. Samlet betaling skal lige have et flueben, hvis vi skal stå for overførslen automatisk. Det er inde under virksomhed og rette oplysninger, og så under fanen øvrige oplysninger. Der kan I se, at I har mulighed for at sætte et lille flueben. I kan sagtens gøre det nu. Vi går tilbage og afregner med tilbagevirkende kraft. Giv mig lige et øjeblik. Ja, vi kan gå ind og tjekke og dobbelttjekke, at I har flueben i overførsel eller samlet betaling, så klarer vi det automatisk. Derudover så vil jeg gerne snakke lidt ind i ansættelse af ungarbejdere, eller hvis I har vikarer her over sommeren. Når I opretter en medarbejder, der bare skal være her i måske nogle måneder eller nogle uger, så anbefaler jeg altid, at I vælger ATP-satsen variabel arbejdstid. Den her ATP-sats, den er en del af ansættelsesfanen, og der
Normalt så går man ind og fastsætter ATP'en ud fra et vist antal timer. En ganske almindelig fuldtidsstilling, der betaler man 99 kroner, og der vil man gå ind og sætte den sats, der hedder, at der bliver arbejdet minimum 117 timer. Men når det er fastsat, så bliver det altså låst fast. Og så går vi faktisk ind og afregner fuld ATP lige meget det antal timer, som der rent faktisk bliver indtastet på lønsedlen. Det kan man komme i møde ved at vælge variabel arbejdstid, så det vil jeg faktisk anbefale til alle medarbejdere. Grunden til, at det er godt at være ekstra opmærksom på det, det er, at ATP-huset faktisk kontrollerer løbende. De får deres information fra e-indkomst, og det er rigtig tit meget, meget små beløb. Oftest så går, satsen går fra 99, som der er det højeste, og så ned til 66, tror jeg. Så det er, hvis man først har sat en forkert sats på, jamen så er det bare ganske små beløb, som man så 1 skal i gang med at rette til, og 2 afregne. Så gå ind og tjek jeres medarbejdere. Står de med variabel arbejdstid, eller er der noget, der skal tilpasses? Punkt nummer 2, det er at være ops på, hvilke skattekort, der bliver trukket ned. Medarbejderne, jeres ungarbejdere, skal selv oplyse, hvilke skattekort I skal hente ned. At de unge medarbejdere, så kan det være, at de har et frikort, altså et større beløb, som de må tjene, før de begynder at betale skat. Det kan sagtens bruge flere steder, men I skal ind og have det, de skal ind og oplyse det, før I trækker det ned. Derudover så har de også deres hovedkort, og det bruges, hvis de har jeres hovedindtægt hos jer. Og ellers så kan de bruge deres bikort. For eksempel hvis medarbejdere har SU eller et andet job, hvor de tjener mere, så trækker vi bikortet ned. Det er så smart, at hvis de bruger hovedkortet et andet sted, så selv om I anmoder om at få hovedkortet ned, hvis det bliver brugt af en anden arbejdsgiver, så henter vi bare bikortet ned automatisk. Sidst men ikke mindst, så vil jeg ikke advare, men gøre dem opmærksom på ikke at bruge vores genansat funktion. Hvis I har en medarbejder, der også var der sidste sommer, og som I har fratrådt, så kan det være nærliggende at bruge den her genansat funktion. For så har I jo alt info på en og samme gang. Men genansat funktionen skal altså kun bruges, hvis der er tale om en fratrædelse, der er sket ved en fejl, og medarbejder skal fortsætte, som om intet er hændt. Hvis jeres ungarbejder, jeres sommervikar, har været opsat med at skulle optjene feriedage hver eneste måned, jamen så bliver der altså bare tillagt et halvt års feriedage til denne her medarbejder. Det samme med sidste års opsparinger, de vil også kunne blive trukket med over. Så vi anbefaler altid ny ansættelse, ny medarbejderoprettelse. En sidste ting, jeg har til jer i dag, det er en sommerplan. Hvis I derude I skal på en længere ferie her over sommeren, så husk lige at have en plan for lønnen i baghovedet. Vi har 3 forskellige muligheder. I kan sagtens gå ind og lave løn forud i tid, og jeg skifter lige billedet herinde igen. For når I går ind og klikker ny løn, så vælger vi automatisk indeværende lønperiode. I ved måske, at man sagtens skal gå ind og lave løn for tidligere perioder, men I kan altså også sagtens gå ind og lave løn foran tid eller frem i tid. Lad os for eksempel sige i august. I kan se, at udbetalingsdatoen også bliver skudt, så I kan sagtens gå ind og lave løn allerede nu. I kan sagtens gå ind og godkende den allerede nu. Den godkendte augustløn vil bare stå og passe sig selv og kan sagtens rettes i helt ind til godkendelsesfristen i slut august. Og jeg skifter lige tilbage. I kan nemlig også sagtens og gratis oprette en bruger mere. Hvis det for eksempel er virksomhedens indehaver, en kollega, der lige skal overtage et par uger, hvis lønnen skal på plads, så kan de få deres egen bruger. Det gør jeg op i øverste højre hjørne af dataløn, det lille hvide tandhjul. Her vil I kunne finde jer selv, jeres egen bruger med jeres egen kontaktoplysninger, og I kan klikke opret bruger. Her beder vi så om navn og telefonnummer til indgangskoden ved login, deres e-mailadresse og så brugernavnet.
et brugernavn. Når de er oprettet, så kan I vælge, hvad de skal have mulighed for at gøre i et dataløn. Det kan fx være at indberette og godkende løn, men ikke nødvendigvis at have adgang til e-arkivet eller dokumenter. Når de er oprettet, så vil de få en mail, hvor der står, velkommen til dataløn, du kan oprette en adgangskode her, og så har de altså med det samme adgang til systemet. Når sommeren er over, og I er tilbage fra ferie, så kan I gå ind og slette brugeren igen. Og sidst men ikke mindst, så sidder vi altså klar herinde hele sommeren. Vi kan både taste lønnen på jeres vegne. Det koster, der mener faktisk, at der lige er kommet en prisstigning. Giv mig lige et øjeblik, om jeg nu sidder og sætter noget forkert afsted. Det jeg fisker efter, det er, at vi sagtens kan gå ind og lave vikarløn, som vi kalder det. Jeg skal bare være sikker på. Jeg er så ked af det. Jeg har simpelthen ikke fået opdateret mit slideshow her. Her fra 1. juli lige af, der koster det 350 kroner per medarbejder per lønseddel, som vi skal taste til dem. Men vi hjælper altså også meget gerne jeres lønansvarlige afløser. Bare husk, at de skal være oprettet som bruger. Vi vil ikke snakke med nogen, som vi ikke kan se er oprettet som bruger eller kontaktperson herinde. Og det var sådan set, hvad jeg havde på programmet i dag. I får lige her til slut en lille reklame for vores årsmøde til efteråret. Og så skal jeg ellers høre, hvis der ikke er nogen spørgsmål, jamen så vil jeg bare ønske jer rigtig god lønaflevering derude. Og god dag. Hej igen.